Hallo alle folk. Velkommen her til kanalen Gaming with Teddy. Mit navn er Teddy. Lad os endelig komme i gang med noget gaming igen. Jeg har lige været på ferie lidt, så jeg har ikke rigtig haft tid til at optage game. Noget som helst. Jeg har næsten haft stigmet, så nå. Nå, det har jeg sagt. Just the place for some killing. Gang for gang, gang, gang. Nå, så skal jeg prøve volleyball. Jeg tror, det er første gang. Der er ikke rigtig nogen, der vil skifte. Jeg har ikke noget reroll, så det er blevet meget mere fedt. Hvad gør du? Hvad er en thunder? Fancy. Minions have spawned! Trust your instincts. I don't get it. Løber. The thunder calls. Har du lavet noget? Åh, det kan så. Skab så. Det kan jeg bare. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Jeg prøver. Eller bare, man skal gøre noget. Oh shit. Damn it. Some shit happened. Not this. So it shall be. Ow. Enemy first blood. No, it's the worst guy. To the decks with him. That ain't worth a copy. Ain't worth a copy. Så der læser der ikke tid til det. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg ved mig lige nu. Okay, super. Dammit. Fuck! Ah, oh, shit! Run! Run! Oh, assist. Jeg har vist ikke brug for den meget, tak. Let the storm follow in my way. Let the storm follow in my way. Der er sådan en healing joke, den er. Så er det 10 måneder for eksempel. Ja, det var nok. Hvad er det egentlig? Jeg vil give dig den.
Gå nu, for satan. Your mates feed in the fishes. Oh no. A prison for the slaughter dogs. Oh no. Shut down. No. Okay. Ally double kill. Enemy double kill. Your ally has been slain. You don't get this. Shit. Hvorfor er det, det ikke virker hele tiden, det her shit her? An enemy has been slain. Well, I mean, not no fear. The monsters out there. To the depths with them. What about 3 stacks of friends? About some enemy. I think. Probably with a lot of the last body to fall. Killing spree. Well. Hvad er der nu for os, sagde man det? Der er irriterende. Holy shit balls, man. Hold da kæft. Der blev jeg godt nok brugt til at skrue havbunden med hånden af kæft. Der har været en til, der bare lige har lavet et eller andet basic attack eller andet shit. Så den har været helt gadit. A prison for the slaughter dogs. A prison for the slaughter dogs. Twice the bounty. What? Hvad sker der? Det giver ingen som helst mig. Jeg mister aldrig forbindelsen. Burde jeg fandme ikke. Jeg har en 10x10, mand. Jeg burde være garanteret. Shit, mand.
Jeg ved ikke engang, om jeg spiller volleyball egentlig nu. No fucking clue. Wow. Hvorfor? Ah, jeg vil den igen. Så spørg. Der er ikke tid til det her. Ja, ja, det er lækker. Det er lækker. Hvorfor lægger det? I don't get it. Do the dance. Got family to dance, kind of man. Your assignment. Oh. You wanna hurt my feelings? Piece of shit. Ow. Så er jeg bedre protat. Men det virker ikke, at det er lort. Dead
executed. No. Trust your run! Blood Dark Vader! Let's go for B! Flash on the other side. Yeah, that can also be. Ow. As it's broke, I'll tumble. Åh, det var lige tæt på. Kom så. Kom så. Kom så. Nå. Der kommer ingen. Lad var op. You want some piece of me? You earned your grog there! You are destroyed! Ah, I'll come home with me. Executed! Inhibitor destroyed! That is so cool. You have been marooned. Your ally has been slain. Ain't worth a coffin. To the depths with him. Your ally's lost his innards. Run. Enemy double kill. Teach them respect. Twice the bounty! Beast! That's the last of their crew!